Hej med jer, jeg hedder Karoline. Jeg er biolog og naturvejleder her på Rømø på Naturcenter Tønnesgård. Og I skal snart med os på en bunkertur, om det enten er mig eller en af mine kollegaer, I kommer afsted med. Det bliver en tur, hvor vi skal få styr på de store linjer i krigen. Hvem var Hitler? Hvorfor opstod der en anden verdenskrig? Hvad var samarbejdspolitikken? Og så skal I blive klogere på Rømø. Hvordan var det her under krigen? Hvordan var det at være en ung soldat her langt væk hjemmefra? Hvordan var det at leve et sted, der var besat? Og hvorfor var det, der var et kæmpestort krateranlæg her på øen? Vi står blandt andet i Mammutbunkeren, nu den største bunker, vi har her. Vi ser nogle af bunkerne udefra, men 3 af dem kan vi altså komme ind i. Det er en dag, hvor vi er udenfor i 3 timer, så husk at tage noget praktisk tøj på, der både kan holde jer tør og varm, men også som gerne må blive beskidt, fordi en af bunkerne skal vi faktisk kravle ned i, for at kunne komme ind i den. Så skal man også have en god stor madpakke med, fordi man bliver sulten, når man er ude i den friske luft. Og så er en lommelygte også en rigtig god idé, fordi der er altså mørkt i de her bunker, og den i jeres telefoner er ikke nær så god. Så gerne en lommelygte. Og ellers så er det bare at glæde jer. Det bliver en dag langt væk fra klasselokalet. Vi ses!